Hej, jeg hedder Anders Godfred. Jeg kommer fra Bjerringbro i Midtjylland, og jeg går på efterskole på Mors, Hårve Efterskole, hvor jeg spiller musik, og jeg er glad for at dyrke sport. Og jeg har valgt at tage med det til det her, fordi at, jeg gerne vil prøve at udforske det, jeg nu kan nå i mit liv. Og så ser jeg bare super meget frem til at møde 23 nye unge mennesker på min alder og bare få et brag af en tur. Hvis jeg har lyst til at se, hvad der sker med mig, så kan I jo købe bogen eller se dokumentaren.